kniv, og jeg vil sætte ild til et halmfyr. Og først skal man skære nogle snore over, for at halmet det kan komme rigtigt til at brænde. Så nu vil jeg lede efter nogle snore. Er der nogle børn, der kan hjælpe mig ud fra publikum? Jeg har selv fundet dem. De er hernede. Hvis jeg kan få fat i dem. Enten kan jeg få fat i dem hernede, eller kan få fat i dem her. Det er ligesom sådan en stenalderkniv, jeg har fået fat i. Den er skarp nok. Ja, det skulle der. Der skulle gerne være 6, så vidt jeg husker. Der var... Tæller I sammen med mig? 1, 2, 3. 4. Okay, jeg har ikke set flere. Men det kan være, jeg tager fejl. Jeg kan ikke se mere end 4. Ja, der må jeg en her. Ja, det er den der. Det er den, jeg har skåret. Der er ikke nogen på tværs. Nå. Nej, jamen, det jeg skal gøre er at lægge den kniv ned i min lomme. Det jeg så skal gøre er, at jeg skal have brækket noget. Hvad spørger ikke også, det falder ud? Nej, så piller jeg bare det igen. Det gør jeg også sidst her. Så piller jeg nogle lag af her, fordi det skal ruskes lidt op. Fordi så er der noget, som flammerne kan få fat i. Så er der ikke flere ild udenfor. Så er der ikke en hel masse udenfor, nej. Har du lighteren? Nej. Jeg skal lige lidt op efter min rod her engang. Så luk døren, så er du klar til at smække den, hvis det er der hurtigt går i det, så... Så kommer der ild i. Så kommer der løb i, ja. Ikke så godt. Man skal lige lade lågen stå åben, indtil der er for godt fat i den, ikke? Jeg giver lidt mere gas, det ved jeg. Ja, man skal lige have... Godt, lige skal have noget fod først. Den skal lidt mere i gang. Men den er... Jeg tror, den er der nu. Jeg tror, den er ved at være god nu. Så går vi ind og tænder blæseren. Jeg skal lige sådan sende flammer op ad taget. Op ad loftet derinde. Så tænder vi blæseren. Skal jeg tage lighteren der? Lige være sådan, så øjenbrynene er ved at ryge. Sådan, så giv mig lighteren her. Der kommer røg op i skorstenen. Ah, nej, det er fint. Så tror jeg, vi skal ind og se, om der er en blæser, vi kan starte her. Jeg har blæseren i gang her. Den er ikke i gang med sig selv. Er det ikke den røde der? Nej, det er jo riset. Prøv lige at trykke på... Hold den inde. Ja, nu ser den i hvert fald lyset her. Prøv at trykke på temperatur. Temp, der nederste. 28 grader. Ja, det er T4, kan du se. Den lyser der. Prøv at trykke igen på temperatur. Og hvad siger den der? Nu kan vi se blæseren er tæt. Ja, bare tryk igen på temperatur. Prøv at trykke. Slip en gang. Slip en gang. Du skal slippe en gang. Du skal kigge der. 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 De der. Sådan, nu kan du se, hvad den der er. Den er... T6. Ja. Hvad er det? Samme temperatur. Ja, det er samme temperatur. Og så T1. Og T1. Ja, også 29. Og hvad så T2? 43. Ja, nu er den sted. Du må ikke trykke mere.
hvad hedder det? Det der, det er røggastemperaturen. Så det er temperaturen til røgen. Den var 6 grader før. 5 okay, grader før. Okay, men det var den, der var 6. Det er rigtigt nok. Jeg kan ikke forstå, hvad det var, der var 6. Nej, det er temperaturen i... Du kan se, det er lige der. Det er den der, der... Det er der, temperaturføleren sidder. Og det er den, okay, der viser der T2. Det er okay, så temperaturføleren der. Så her, der kan vi se, at blæseren kører. Okay. Se. Så kommer der røg over til naboen. Så kører vi. Så er du selv halvfyret. Sal. Det er godt.